Og det ser jeg på at leve med, at I er ude med 5.000, hvis svar er forkert. Den er slået. Så jeres endelige beslutning er at satse og sige, at Lionel Messi er fodboldstjerne for det landshold, der kommer fra Italien. Italien, det vil sige A, det italienske, er jeres svar. Godt. Stræk jer 2.000, hvis det er forkert. 5.000, tak for det. Tak for i dag. Han er i desværre fra Argentina. Nej. Jeg er ked af det. Nej.